Hej og velkommen til en ny video her på min kanal. Og i dag der spiller vi vi spiller Bounty. Og det er sådan en game mode, hvis I ikke har prøvet det før. Det var der kom i sæson 8-9 stykker, tror jeg. Også kendt som John Wick mode, tror jeg nogen der kalder det også. Det gælder simpelthen om at man har 3 liv, så man kan respawn, og så skal man få point. Man får nogle mønter ved at nakke folk, og så gælder det om at nakke førstepladsen og få 500 coins. Og jeg ved ikke hvor mange, altså hvordan det fungerer med kills. Jeg tror man får 4 per, men så hvis der nu er en der har nakket 3 for eksempel, så har han 12 coins, og du nakker ham, så får du så de 12 coins. Så det er sådan, ja, det gælder om at få 500 point, og så vinder man. Og jeg spillede med Saki, det er squats, vi spillede duo. Det var sjovt nok, der var ikke meget skjold. Og så combatten er åbenbart i det game mode her. Det er lidt sjovt at spille med igen, fordi den kunne jeg rigtig godt lide, den var i spillet. Men efter at have spillet med den, så kan jeg godt forstå hvorfor de vallede den. Fordi den er så broken as fuck. Så ja. Men det er sjovt nok at lige prøve. Og det er også, jeg er også glad for at den ikke er i det normale game mode. Ja. Nå, lad os komme i gang. Jeg har også været ude at køre. Det var fandme ikke lige noget for mig. Er det første gang? Ja, det var det. Nå. Ja. Det er vel sådan en lille bane eller sådan noget, ikke? Nå, jeg har været ude at køre i Kravlegård, eller fandme man kalder det. Nå. Jeg er ude at køre på landevej. Du bor sgu der sted, hvor der ikke er nogen biler. Det kan da være lige. Wow. So toxic. Det er sgu da sandt. Der er der ingen mennesker i forhold til, at du kører i København. Øj. Ej, det er rigtigt. Men der er stadig en god chat. Du skal lukke dem. Ja. Combat. Vi er back. What? Det var der ikke sidste spillet. Nej, det var det ikke. Ja, man får senere en redeploy, man gør normalt. Der er en, der bare landet, og han er. Og det er dig, okay. Jeg er også bare landet. Det er dig, okay. Der kommer lige de øjne her. Mats. How are you not dead? Thank you. Shift, man kan skudde ham med den combat der. Ja. Oh my god, der er ingen selv med ham. Jamen, jeg tror bare, de kommer tilbage. Det er lidt det her problem. Vi prøver. Får lige lov til at søge fyre. Jeg kan slet ikke høre dem land. Den ser de aldrig komme, den her. Go. Jeg tror, det er lidt mere sikkert. Er han nok, ham der? Jamen, han ramte 60. Alright, de tager lige de her mønter her. Nej, jeg var sgu ud af ringen. Holy shit, den lyder mærkeligt. Hvad er det? Det er combatten? Det er combatten. What? Ja. Jeg tror, du var en eller anden A, der blev skudt med. Det lød virkelig mærkeligt. Der var han. Kom, Ings. Nok en op på hotellet. Nej, han smed også der. De døde insta. Okay. Ja. Nok en. Bare en. Joink. Nice. Tag lige de mønter her. Kom en til. Lande oppe. Fuck. Åh, fuck. Der kan man ikke... Der er en lige for mig. Jeg rykker mig lige der. Jeg nokker en. Shit. Nokker en mere. Høj. Hun er blevet insta, det her. Det er alle 5 stykker. Ja, ja. Han har ramt hende igennem. Nok. Det. He laser. Nå. Fordi du døde også insta. Så der tror jeg kun, at Young og det medkit, der lå hernede. Hvis jeg kan komme til det uden at falde og dø. Oh ja. Det er jo galt. Ej, der er flere nu. Skal der krat i med levels, du? Se, du næste... Nå! Jeg skulle da ikke kunne høre noget som helst. Velkommen tilbage, så. En normal AR. Dem har jeg ikke set nogen af endnu. Jeg har set en farmers. Ja, det er også det eneste, jeg har. En sløbfisk. Han løber herovre i anpassen. Han er sniped. Nice. Han har en mate. Ja. Han er også sniped. Very nice. I am number one. We are number one. Hvor er sin der sniped her? Okay, alle bliver bare sniped.
Sniping every day. Ej. Fuck, der er mange raketter over det hele. Der er også en inde i det røde hus. Der er nogen, der lander ved mig, tror jeg. Ja, jeg bliver pushet. Kommer. Jeg har ikke en. Jeg prøver at tage din væg, ham den ene. Ja, han fik min min tag. Ja, står to ovenover. Jeg prøver bare at bygge lidt. Jeg har bare ikke så mange mats. Kom. How am I not? Det er det. Ja, jeg har ikke ground på dem. Okay. The day er en nasal. En nok. Nice. Nogen der sniper efter os. Han lå fed. Var det helt død? I nej, de døde begge to. Men de har ikke droppet våben. Han hentede four limbs. Så lige løgnet. Helt død den her gang. Nice. AUG er med. Okay. Men det går bare normalt af, jeg ikke er. Han er lidt lidt forbi. Ah, han lige spiser en flopper godt nok. Han er 50 forbi. Lige lige derop. Han nok ham der helt op. Freezing der. Godt ramt. Han er oppe. Han er low. Han er knocked. Nice. Kæmpe skuff det her. Muchos. Skal vi bare lige nok dem der ligger nummer 1? Nej, vi er nummer 1. What? Men så skal vi nok dem der ligger nummer 2. Knocket en. Nice, kan du first have, hvor vi vinder? Måske. Jeg har ikke nogen match overfor. Pas, jeg har heller ikke nogen match. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er helt vejen heroppe, når jeg ikke har nogen match. Ah, det er små dumt. Og der er nogen lige hernede af mig. Knocket en. Knocket en. Firstet en. Ja, han vandt der. Ja, da! Man skal fandme bygge meget, man kommer fandme til at mange, mange match. Ja, det er godt at farme lidt i starten, inden man kommer alt for meget i. Ej, det var... Ja, hold op. Okay. Han døde helt om det. Stod ned og skød. Åh, okay, jeg tror du var dig, der var her. Det var det ikke. Han gik bare ikke bygge der. Okay, skide godt. Nå, det er sådan en dum væg, man ikke har bygget. Kom ins. Død. Nice. Den lyder overhovedet ikke, som når man skyder tæt på den der combat shotgun der. Ej, den er så ond. Den lyder, ja, den lyder spøjst. Virkelig, virkelig, virkelig spøjst. Han er timeoutet. Åh, nej. Du elsker at se det. Kom igen, Alpha. Hvor han hænger bare der ved luften. What the fuck? En mere over dig. Ja, tror der er to over dig. Nå er vi en anden. Skaldet om den ene. Han går bare helt ned ham her, nej. Jeg gik ned ned også. Okay, det gør ham også. Rust Lord, han nok. Han død helt. En mere hernede der. Going in. Yes, han døde også helt. Nej, det kan man ikke. Åh. So sad. RPG over os. Der er en, der bare er oppe i tårnet, men jeg tror, han blev sniped. Ja, jeg det tror jeg. Jeg har 0 match igen. Du får mig her. Jeg har lidt over 1000. What the fuck? Ja, ham der, han har meget 3, ham den ene, jeg nakker. Rust Lord. Nej. Han kan også være. Han er et en Demogorgon. Han døde også insta. Eller ikke insta, han døde helt hedder. Jeg nu skubber ham her. Oh, ej. Ej, HV. Ui, jeg nu skubber ham. Nå, okay, skide godt. Og fuck, han har på min box. Maniac. Jeg blev harpoon. Wow. Der blev jeg fucking flægt. Jeg ved godt, at han kunne se mig dernede fra. Åh, han er 1 HV. Kæft, jeg fløj. Hvor er førstepladsen, kan vi se? Jeg tror det er ham, der er her lige ved siden af mig her. Han prøver at heal, jeg har hans væg. Han går sikkert bare op. Åh, fuck. Jeg kan time ham. Åh, fuck. Oh, ja. Han skaldet. Han... Åh, det var førstepladsen. Der havde vi lidt flere match den her gang. Yeah. Ja. Til det. Lidt mere liv.
Okay, jeg tror jeg havde 400 tilbage eller noget. Ikke dårligt. Og lidt mere skjold havde vi også. Ja, folk her. Der var det sgu meget vinder. Hvordan var det? Ah, skide godt. Kong Arthur, du nakker det. Kom igen, Kong Arthur. Kom igen, køn. Jeg kan ikke finde ud af, man ramte. Han kommer sikkert ned og suger ind om lidt. Det gør han sikkert. Så kommer han over på mig. Hallo, hvad er det for noget? Du har... Ja, hvad... Kom med, Arthur. Arthur er en syg hoved, mand. Hvorfor? Hvad er det, du... Hvad har du sagt til ham? Så angriber han mig i stedet for. Ja, nu skyder han også Swarm. Det var han ikke tilfreds med, tror jeg. Han er dead. Jeg kommer ikke alligevel. Han spawner nok igen. Og hans mate er død for evigt nu, så han kommer nok bare til at være sur. Ja. Så må Arthur jo lige tænke sig lidt om. Wait a minute, wait what? Jeg fandt en skar. Så for 7-7, der skal næses nogle boys nu. Så det er ikke normalt af jer, men det er skar. Okay. Ja, okay. Det giver rigtig god mening, faktisk. Og man skal være rigtig heldig, hvis man kan stå og være en kant, men... Man skal. En arm 100 den værste. Enough. Der er noget, der falder noise. Don't. Hvor tæt på det der. Ja, jeg nokkede en. Jeg dræbte en. En nok. Der er en, der var nede og døde, eller hvad? Ja, han kravlede lidt længere ned, så var han første af det. Okay, så er der stadig en under os. Hvor er Edon? Vi skal finde ham. Han er på os, eller noget sted. He gotta die. Nok en. Det var ham. Hvor fanden var en lyn runde. Yep. Fuck, de har fundet mange penge hurtigt. Ja. Hvor er det ikke? Vent. Jeg ser lige, hvad jeg har, ikke? Nu får du lige hele mit cheat her. Ja. Jeg skal lige finde ud af... No reload passer ikke til det her. Random grid kunne godt passe til det her. Random grid. Har du to terninger? Nej. Ikke lige ved mig i hvert fald, hvorfor? Helvede, hvad det kører. Hvorfor har du ikke et terning? Du må have terninger i dit hus, når du bor hjemme. Altså, hvor man skal lande hen, eller hvad? Ja. Det bliver svært i det her. Ja, jeg finder nogle terninger, så skønner. Jeg har fundet terninger. Okay, slå første gang. Første gang? Bare med en terning? Ja. Yeah. Okay. Det er blevet en femmer. Okay. Slå anden gang. To. Så det må være 5B, vi er ude i. Det er sgu hurtigt, du. Ah, på den måde, okay. Er der ikke 8? Der er ikke 8 på en terning. Lad os jo lige gennemtænke. Du har ikke en Dungeons & Dragons? Nej, jeg må indrømme det. Har jeg ikke lige spillet så meget af. Det... Vi kan bare ikke lande i Slurpy Retail, du. Der er sådan en begrænsning. Lige mig, der er ikke så mange chances, der er gode til det her game mode, faktisk. Der er... Nej. Altså, man kunne køre den, der hedder Combat Only, måske så. Fordi nu er det kun med i det her game mode. Det kunne vi sagt. Det er jo bare, get in. Altså, kan man ikke snipe folk på afstand, men man skal bare ind i hovedet på dem alle sammen. Okay, fanden. Kom med dig, Uni. Jeg dropper med den der. Hvad er det? Shit, noget loot, jeg får. Ja. Jeg har 3 minis til det. Ja, yeah, jeg har 10 bandager. Hvad ligger den? Nå, ja, okay, nevermind. Jeg er dum igen. Der lå en John Wick gun herude, men det er fordi jeg droppede den i luften. Man må godt lige finde her pum, man må godt bruge den til at fiske med, må man ikke? Jo. Godt. Ej, man må også godt bruge noget pum, synes jeg. Okay. Ja, de er også meget sjove. Lige for at hive en hen, og så bare pum, pum, pum. Ja, eller bare dræbe dem i ball damage. Det giver så ingen mening, at man godt kan finde skar, men ikke normalt af jer.
Åh, fuck, det er mig. Nå, du kan godt tage den. Nok en anden også. Nokket spik, Bobby. Er to John Wick. Jeg tager mig hans spik her. Er to af... Wait. Nokket om en. Nice. Jeg fik hans bandage godt ham her. Oh. Ah, 25 to gange. Hvad fanden sker der? Er der nok? Nej, har hun. Jeg har 1 HP. Jo. Han er skjold. Han død. Ham den du har set. Nice. Masser liv. Slet ikke tænke på det. Masser også. Slet ikke tænke på det. Masser. Kom her, vi er clean up. Ej, jeg bliver ikke. Han er en. Det er okay. Godt spørgsmål, desværre. Ej, det kan godt være, det er en god idé. Ja, ja, det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Kønne først om. Ja, yeah, jeg var nede ved en anden. Jeg havde ikke valgt at komme op. Well. Det er lidt akavet. jeg ville blive fornødt af nogle helt andre, så jeg var helt nede på jorden. Så havde Mads, det kunne jeg ikke komme op med. Ej, jeg er stræls, når man lige har... Man har lige mange 4 point. Det er også lidt sjovt. Hvorfor er de skal lande i et træ? Nej, et shit, der mangler på det hus her. Får du lige røg dig? Tak. Jeg har 0 mats. Jeg har en lille smule, men jeg har ikke noget liv. Ja, fint. Der er en, der lander og begynder at pickaxe. Hvad fanden? Det kan jeg klart ikke med lige. Han farmer mig, hva'? Nej. Hans ven ligger nok dernede også, tror jeg. Ligger to nok dernede. Det er trader. Ja, ja. De er en racer ikke engang. Kan jo det gøre. Knocked. Død. Det var en god trade, synes jeg. Jeg ruller med op. Knocked en her. Død helt. Få den ud i zonen og skyder. Hvad fanden har du gang i, mate? Han død. Maniac. Ja, der kommer nu. Er han nok igen ham her? Er det ikke den samme? Det er bare en anden halvpind. Hvad han laver? Hvor er det? Ja, førstepladsen her. Han er nok. Han skal ikke første... Nej, okay. Ja, så mange penge jeg ikke får til. Nice. Vi har forsamling her. Damer bare. Den ene er nuked. Nice. Den anden er 1 HP. Nok. Ja, jeg er også 1 HP. Sidste 1 HP. Nice. Jeg døde ikke helt. Okay, nu kommer de jo igen. Han er low. Han er knocked. Han er stadig... Nej, han er stadig liv. Han døde der. Og så er han nu på bredden ude sydøst. Med en sniper. Ja. Han er knocked. Jeg er ikke sådan en Nej. Nu står en mand på øen. Har det kvind. Okay. Slap af med det der. Han er knocked også. Ui, jeg rammer godt med en sniper lige nu. Jeg vil godt bruge det bandage ting her. Ja, på et skud her. Det er en, der lige er inde lige nu. Ja. Jeg har en nordens pæt. Man. Jeg satte, at du kommer ned og hjælper. Ja, du er knocked. Nå. Jeg havde 9 HP, jeg blev skudt i stormen. Minish. Det er normalt. Det er ikke for en milliard, den her. Jeg ved ikke, hvad det er, den laver. Fuck. Dang it. Og en, der døde helt. Og der ligger et og løb ind i noget og noget. Okay. Jeg ved ikke, om det er godt at være etter, når jeg skal sidde i kornet, men sådan bliver det. Overbrugte kæmper, ja. Ja. Nakket ham der nakket dig. Ej, nok. Er noget? Nope. Det ved ikke helt. I am so dead! At have det der launchpad, vi havde før, det kunne faktisk rigtig godt bruge nu.
Tetris. Der er ikke nogen, der står og holder os. Ikke der endnu. Er no way. Jo, der var de. Der var big way. Det er også træt, at vi har sådan en kæmpe target over os. Ja. Så skal vi lige lande. Nej, jo. Skal vi bare holde dem ud af zonen egentlig? Jeg er død. Helt død? Ah, okay. Så, okay. Det bliver et kæmpe liv, det her. Mange lige højere hoved. Jeg har to endnu. Okay. Lige match. Ja, der er en kiste her. Please, skjold. Nej. Armor crate, giv mig skjold. Nej. Big set. Ja. Har du haft skjold i det her game endnu? Ja, nej. Nej, det tror jeg ikke. Skal du sige, at jeg fandt ministerstammen, men det gjorde ikke. Hvor er den inde? Han er lige nede under mig. Jeg skal flytte til det. Skal jeg også. Han ja, bare løb, løb. Bare løb. Og her, hun har en skar, hende der. Ja, der er en milliard mennesker dernede i skoven også. Ja. Yeah. Okay, vi bliver nødt til bare at få det kill på første plads. Noget ikke. En lilla sniper. Stadig ikke noget skjold dog. Så... Hvor er jo det, der ikke var en væg der, var? Og træt af huller i væggen. Hvordan rammer han? Dommer! Hvordan ramte han ikke selv med den der? Det var i samme boks. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der sker med. Der er mange mennesker. Kom til mig. Ja, han er nok. Han døde helt. Der står en nede i marken. Du er helt der, okay. Der er noget. Okay. Oh fuck, der er mange her. Ja, jeg er nok død her. Okay, drenge. Ja, der er også tre mænd på mig. Oh my god, ja. Han er virkelig lort med. Ja, der er også tre mænd. Ja, jeg er somehow lige ude nu, men ja. Masser af liv. Wow. Lige være med at finde bedre lune, mand. Der er nok en, der lander på mig, og vil gerne lade hævn. Det. Nice. Nej, ikke noget ekstra healing i det hus her. Jeg elsker at se det. Kan du lade være med at jagte mig? Jeg er pæn low her. Kommer lige med lidt. Ja, der er en tilbage. Oh my god. Han lander op i træ. Ja, men det var ham, der også lander op på huset. Ja. Jeg havde ikke en masse til byggen. Ja. Første en. Han døde mere. Hvis det er. Nogen lander bag. Nogen lader joiner, det ved jeg så. Ja. En, yep. Han er knocked. Han er joinet. Skaldet stod. Nogen nord. Ej, han er jo sniper også. Han døde også helt. Det løber lige hernede den dag der. Der er mange mats, når han står farmer den der. Nej. Jeg har 1000 af jer skud. Ja, ja, ja. Ja, ja, han har ramt 2 skjold. Han har ikke nogen mats. Jeg tror ikke, han kan lide os. Han har ramt 25 hvide. Nice. Jeg tror faktisk, han deciderer hader os ham der. Ja, det tror jeg godt, du er ret i. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lutter, men der er ikke nogen mats. Oh, godt. Fuck, mand. Der er folk lige for mig. Ja, mate. Chill out.
Ja, der er muligvis et hold på mig, tror jeg. Kommer med, jeg er et godt stykke væk. Ja, ja. Jeg bygger bare lige mens. Cummings. Yep, en eller anden. Ramt hvid. Bare over et OB. Ja, men der er et helt hold, tror jeg. Yep, okay, yep, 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 yep. En nok. En ramt for skjold. Jeg tøtter lige hernede. Ja. Oh, han er nok, nok. Gæmt. Ikke der med, det er forkert. Jamen, den er givet 4 skjold her. Vi lander op omkring mig. Ja, hej. Det er noget skjold. Er en nok her? Oh, jeg har hentet HB'er. Nok er to her. Jeg prøver at komme ned. Eller er den bare lige blød ud? Ah, nice. Jeg prøver at komme ned over noget midtkit. Jeg nødder ikke på det. Kan du... Nå. Jeg har en sløbfisk, det er det. Lægger den her ved siden af. Altså, altså jeg har også mini. Har du ikke noget skjold? Intet. Nå, her. Ind i min boks. Oh my god. Nej! Min shot er skadet 25! Og så er den trapped indenfor. Han er død. Hvorfor står jeg? Nej, jeg står på mere stormen. Jeg er ikke i stormen. Oh my god. That is very, very unfortunate. Døde de helt? Ja. Yeah. Det gør den ikke. Nej, der er en, der har et liv. Han kommer der. Oh, jeg er død. Ej, det er sgu en åndssvagt bok. Jeg kommer... Du skal tage mine mønter, de ligger på leveren. Åh, jeg kunne også bare lade dem ligge, ikke? Åh, bait. Han kommer igen, ham der. Jeg er på snipe, jeg er på, i hop. Jeg hader det spil. Han skal bare firstes. Nej, det er sgu han ikke. Det var ikke noget. Han gik... Var det den samme igen? Jeg smadrede den kone der. Jeg ved ikke, om det var ham. Hvem er det var? Kan du tage de coins, der ligger derude måske? Det kan være, det nok til at vinde. Eller gør sådan der. Ej, det var selvfølgelig de begge til way trappen. Hej, ven. Hvorfor kan jeg ikke danse på ham? Han moonwalker ham der. Han skal bare væk. Ej, det var forfærdeligt, det der. Så vidste jeg med det ene liv. Fordi står jeg i stormen, og det var jeg ikke. Og så lige da jeg lander igen bagefter, der i hop, der er nærmest sådan en B-hop, der bliver snipet. Og så var det dem, du blev sådan her, der går ind i en trap 2 gange. Ja, nemlig. Oh my god.